کرد و بلوچ و آذری آزادی و برابری، کرد و بلوچ و آذری آزادی و برابری. زاهدان چشم و چراغ ایران، زاهدان چشم و چراغ ایران، زاهدان چشم و چراغ ایران، زاهدان چشم و چراغ ایران. کردستان چشم و چراغ ایران، کردستان چشم و چراغ ایران، کردستان چشم و چراغ ایران، کردستان چشم و چراغ ایران. Say her name. Say her name. Nika Shakarami. Say her name. Nika var forsvarer af individets grundlæggende og medfødte ret til frihed. Nika var kun en teenager, som forholdte sig til 88 millioner menneskers ret til frihed, nemlig iranernes frihed.
Nika var definitionen på mod. Nika var en af de førende og ledende demonstranter i de iranske gader, som hverken viste frygt eller frygtede revolutionsgardens ivrighed efter at finde hende. Faktisk var præstestyret bange for Nika, så bange, at de officielt sendte en pressemeddelelse om, at Nika ville blive dræbt inden for få timer. For Nika brugte sine sidste timer på at protestere mod regimet med slogan "Død over diktatur". Nika blev til sidst omringet af de såkaldte sikkerhedsstyrker, og til sidst myrdede de ikke alene Nika, men udsatte hende for brutal tortur, og til sidst voldtog de hende. Ikke nok med det blev hendes lig stjålet, og Nikas familie var uvidende om mordet på Gina i 10 dage. Da familien skulle bekræfte Nikas identitet, kunne de ikke genkende deres datter. Nesrin Shorkarami, Nikas mor, har udtalt, at Nikas ansigt var knust med noget hårdt genstand, og hendes organer var stjålet. Det er for mig meget vigtigt at forklare brutaliteten, så vi ikke pakker brutaliteten ind i mishandling og undertrykkelse, men fortælle præcis metoderne, som præstestyret benytter. For der er ingen grund til at skærme nogen for virkeligheden, fordi virkeligheden opleves... One solution! Revolution! One solution! Revolution! Freedom for Iran! Freedom for Iran! Freedom! و بسیاری دیگر امروز جانشان را فدای آزادی کردند. به احترام این عزیزان یک دقیقه سکوت کنیم و بعد با سرود ملی این برنامه رو اتمام کنیم. کی ارزشی